Så Peter P. han har valgt rutinen til den centrale midtbane i dag i Sif Rykær og Louis Eriksen, som har spillet sindssygt mange kampe i 3. liga, blandt andet Sif, som har været i VSK. Ja, skal vi lige følge den her mulighed. Kæmpe chance. Måske kan det blive 1-0. Det bliver 1-0. Det er Sofie Hornemann, der gør det til 1-0 for Kolding. Fik de altså også slået kapital af det på målscoringstavlen. Sofie Hornemann, fantastisk godt opspil af Kolding Q. Glæder mig til at se det her mål igen, fordi det var nærmest et skabelons mål. Så Sif Rykær op til Pernille Petersen, tror jeg, deres lægger den videre, og så hen til Sofie Hornemann, som var iskoldt, lægger den ind under. Går ind og vælger at forsøge afslutning med det samme. Ender så ude hos Bottrup. Godt lige at udfordre. Tager lige Pernille Petersen med. Det giver vel straffespark. Ja, ja. Det gør det. Straffespark til Kolding. Det var tydeligt at se, at Pernille Petersen kom først på den der. Ja. Ser den lige igen her. Bottrup, som lægger den ind. Pernille Petersen kommer forrest. Og så klokkeklar straffespark. Virkelig cementerer den her kanonstart på sæsonen. Louise Eriksen går til den. Og brætter. Fantastisk redning derinde af Svane, som vi lige var efter før på Jonsparker. Her der stemmer hun altså op og redder straffesparket fra Louise Eriksen. Vanvittig vigtig redning fra Katrine. Men også Pernille P. Den der vanvittige ydersiden. Vi har set den så mange gange før, at den ydersiden-tæmning, hun har der, den er mange, der hopper på. Vi får meldt sig ind også på afslutningskonto. Det er måske udmærket for VSK Aarhus, hvor vi er halvvejs igennem første halvleg. 1-0 står der til Kolding. Det kunne have været 2-0, men det ville Louise Eriksen altså ikke. Så er det Hornemann igen, hende der har scoret et mål. Så det er altså i fuldt godt op, og hun har masser af speed i fødderne. Hornemann, kan hun komme ind til afslutning? Lige hvad det bliver. Til en fordobling af hendes målkonto i dagens opgør, men altså afslutningen lige forbi. God ting af Hornemann igen, som virkelig har været en profil. Lige præcis, og her ser vi igen, hvad det Kolding gerne vil. De vil spille på ydersiden, når de her stopper, og så bare løbe ned med den. Det. Og de skal selvfølgelig forsøge at jagte det her 2-0 mål. Gerne så hurtigt som muligt. Hvad så VSK, Jenny Thomsen? Prøv at se, hvor kompakt Kolding står. Det er faktisk en udmærket kvalificeret afslutning fra Emma Andersen. Du når lige at sige, at de står kompakt Kolding. Det gør de også, men så er det måske sådan noget som langskud, man skal forsøge sig med. Ja, lige præcis. De har mulighed for at åbne skud, og så skal de bagom ude på kanterne, hvor blandt andet Janni og Johansen er. Ja, Rykær frem til Hornemann. Nu skal hun sætte i galop frem over banen. Godt på passet arbejde af netop Vindelbo her. Ja, altså den klart hurtigste spiller af dem, der spiller ned bag i. Så hun er en vigtig spiller for den. Skal lige følge den her mulighed, det er Janni Thomsen foran Signe Bottrup. Ind og afslut. Janni Thomsen lægger den der ind. Op i netmaskerne. Eller op i nettaget, Janni Thomsen. Fantastisk. Det var nøglen, som vi snakkede om med Martin. Hun kunne komme afsted ude på højre kant. Og kombinerer jo fuldstændig Signe Bottrup. Og også rent fysisk i den her duel. Og smadrer den så bare op i nettaget. Fantastisk mål af Janni Thomsen. Lige præcis, det er jo den her duel, vi gerne vil se i forhold til, hvis VSK skulle score. Hun er bare en sindssygt dygtig fodboldspiller, Janni Thomsen. Vanvittigt flot mål. Smadrer hun den bare op i nettaget. Ja, godt og hurtigt spil fra VSK. Kruse har masser af fart, kan vi se. Også frisk og skal vel have et frispark. Det skal vel også i virkeligheden give et gult kort, og hun har. Jeg tror, han skal et gult kort i forvejen. Ja. Carola Schneider, dermed veksler hun det til et rødt kort. Carola Schneider med en hård tackling på Kruse Madsen. Ja, vi ser lige det gule kort her helt i orden og give gult kort. Den er måske i virkeligheden lidt til lidt mere end gult. Får så det gule og sit andet gult, det er tosset. Og vi er altså på vej ind i de sidste 5 minutter, det skal til at være. Måske kommer der noget for Kruse her. Ind foran, hvor Rode igen kommer først på den, men det er altså ikke hendes store dag, Emilia Rode, det må vi bare sige. Det kunne det have været. Du har lavet 5 i anden halvleg. Ja, lige præcis. Virkelig været et kilde til uro for Koldings forsvarsspillere, men altså været så uskarp i sine afslutninger, desværre for Aarhus-holdet. Og så stryger den ud til et målspark. Og det betyder altså også, at der ikke er mere tilbage i den her supermatch. 1-1 ender det et point til hver med de to mandskaber, VSK. Aarhus er ikke i tvivl om, at dem, der vil være mest skuffet over det her resultat omvendt, så vil Kolding køre tilbage og kunne sige, at de er stadig ubesejret i gensidig kvindeligaen. Så står vi klar med målscoren for VSK, Janni Thomsen. Janni, prøv at sætte på ord på jeres anden halvleg, hvor jeg synes, I var rigtig gode. Jamen altså, ja, vi spiller en rigtig dårlig første halvleg, så man kan sige, at vi var kæmpet virkelig ind i omklædningsrummet med at få hivet os selv op, og jeg synes fandme, at vi kommer god med mega god energi til anden halvleg, og ja, det spiller 20 minutter i overtal, og det er pisseærgerligt, at vi ikke udnytter, for jeg synes virkelig, vi har chancerne.
Ja, for jeg synes nemlig, at I kommer til nogle rigtig store chancer i anden halvleg. Hvad er det for en følelse, du står med her? 0 point, og nu har I så 1 point med en modstander, som I måske er favoritter imod, synes jeg. Ja, altså, det er mega ærgerligt, ja, som du selv siger, at vi skal have 3 point i den her kamp. Så det er mega frustrerende, at vi har chancen til det, men vi formår ikke at score på vores chancer. Og hvad tænker du omkring om næste kamp? Nu skal I en tur til Farum op på kunstgræsset. Ja, det Farum er et svært hold. De har mega mange dygtige spillere og nye spillere, vi ikke kender til. Så vi skal frygte Farum rigtig meget. Så står jeg klar med målscoren fra Colin Kuhs i 400 mand. Sofie, ung spiller, scorer et mål her på Vibesite. Prøv at sætte ord omkring det. Det er altså en fed følelse at score et mål. Det styrker helt klart ens selvtillid, også når man er så ung og nyoprykket til den her nye kvindeliga. Så det er virkelig, virkelig fedt, synes jeg, at score et mål. Hvordan var det at spille mod SK? En forholdsvis vigtig kamp, og nu redder I lidt det ene point, også set med det røde kort. Det er virkelig fedt. Det er altid fedt at spille mod nogle hold, som man er lidt presset imod. Vi spillede også en træningskamp mod dem her for 2 uger siden, må det være. Og der taber vi så 2-1, men jeg synes, vi kæmper mere i den her kamp, hele kampen igennem, mere end vi gjorde i træningskampen. Der sløsede vi lidt i anden halvleg og tog lidt for nemt på det.